Du får ikke indkomst på det, har du det? Nej, ej, det er jo mere det der med kursus i penvinseksualitet. Et kursus i pingvinseksualitet? Ja, ja, for de der... Og det lever du af simpelthen? Jamen, der er jo nogle ganske få unge mennesker, der simpelthen ikke længere kan finde på en seksualitet til sig selv jo.